Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er første gang, jeg laver en intro, faktisk. Jeg har glemt det alle andre gange. Det har jeg også glemt i denne video, men nu filmer jeg det nu. I dag, der er det en body-vlog igen. Det tager lidt tid, fordi jeg arbejder og tjener skies og sådan noget. Men i denne video skal I se virkelig fede ting. ATV, tubing, alt muligt fedt. Altså fede oplevelser, vilde ting. Og masser af snak. Ses! Er det meningen, der skal ryge? Jeg tror, det er klart. Vi gjorde det helt op med første gang. Ja. Prøv lige at se, hvad der står på skiltet over til venstre. Nede på sådan det røde. Ja, mit er slippet af. Ja, okay. Der står never ride as a passenger. Og de sælger billetter. Ja. Er det okay, Freja? It's good. It's very funny. But now I'm wet. Jeg ved, når det er helt vildt voldsomt at oppe og stå. Ja. Blinker de nok lidt? Hvor? Nej. Når de går ud og tænder igen. Nej. Pjat. Hvad skal du også bruge den til? Så er du på vejen dernede. Du kørte på vejen. Kigger du lidt omkring. Ja. Jeg filmede det jo, det er derfor jeg gjorde sådan her. Ja. Ja. Jeg ved. Jeg så den til op af. Okay, men det går det godt. Nej, der kiggede jeg jo ikke ned. Der trykkede jeg bare håb på det bedste. Så er vi bare tilbage, vej. Ja. Så. Ikke i pæl eller noget? Nej, bare derovre. Og vent lidt. Hvad gjorde hun? Han gør lige.
That's good. Så hvad skete der? Ja, hvad skete der? Det var lidt vildt, det jeg snakker om med det styr, jeg havde. Jeg slog mig heldigvis ikke voldsomt, men det der sker, når vi går igennem tunnelen der, og så er det sygt meget vand, der kommer ned på os, så vi bliver helt våde, så mine hænder kan ikke have ordentligt ved håndtaget. Og jeg er sådan, ja, jeg er god til det her, jeg kan godt sætte farten lidt op. Det bliver så for meget, og så kommer der et sving, og vi har ikke kørt den bane før, så jeg vidste ikke, det sving kom, så kører jeg direkte ind i betontingen. Og så kilder bilen sig fast, men i det, jeg kører ind i betontingen, ryger ud over styret og slår mit lår, der jeg har et billede af blåmærke her, og slår hånden, ridser kæmpe træl over min hånd, den sidder. Og så kommer Mads kørende forbi, og så sådan, jeg havde lige rejst mig op og sådan, hvad delen skete der lige der? Og så var jeg sådan, er du okay? Så var jeg sådan, jeg styrtede lige, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Og så var jeg sådan, okay, jeg sætter mig op igen, jeg skal videre. Det, altså, jeg var mere sådan, wow, hvad skete der der? Det var ikke sådan, jeg kan ikke gå. Det var så senere, det begyndte at blive mega, mega ømt. Men så prøver jeg at få den ud, men den er kilet fast. Så jeg prøver ligesom min trepunktsvending, og kan jeg finde ud af det her? Nej, det kunne jeg ikke. Så der kommer ham, den mega søde mand, vores guide. Oh no. Han så jeg havde lidt svært ved at få den ud. Så får han den ligesom kilet ud ved at rykke rundt på den og sådan noget. Og så var han sådan, er du okay? Jeg var sådan, yes, I'm fine. Så det var det, der skete. Og det gjorde mega ondt flere dage efter. Men oplevelsen var 10 ud af 10. Okay. Oh, pay after, okay. Ja. Ja, thanks. Skal vi ikke have noget af det? Jo. Er det POV, der for Pet of You? Mads, det er dig, der snakker, ikke? Yes! Det kan altså også godt ske for nogen. Og jeg har jo rent faktisk kørt galt 2 gange. Den anden gang var jeg bare kørt ud over stien. Jamen det var der, hvor I stoppede. Ja, jeg lugter det der lort. Ja, de sidder 3 på den der.
siger du, DC? Jeg tror, vi er dernede. Jeg tror, der er mere vand end sved. Nej, nej. Au. Ham i den blå. Stadig ham i den blå. Mission Impossible. Hvem er det? Ja, blå. Lige syge på det. Jo, der er jo rent faktisk en person, der er blevet dræbt af en høns. Hvem er det skrækket? Er det ham? Hvad fuck sker der? Nej. Prøv at få dem ud i vandet. Ham der er gået stoffen fra. Yes. Alright. Hvorfor skal jeg være først? Altså, jeg føler, jeg rører ind i den der tunnel lige om lidt. Ja! Freja? Ja. Yes. Okay, give me one.
A little bit. Little bit. Little bit. Okay, let's do some time frog jump on you. Don't be a panic, okay? All right. Lie down, Freya! Ah! Put your hand back! Be careful your sexy nose! Gemte sig under krigen. Dum, Sahul! Fuck, hvor er det sindssygt. Cappuccina! Tralalelu, tralala. Sunlight, marmalade! West Virginia! Oh, mama, take me home, country road. I give you one, Freya! Woo! Freya, why did you run? The bank robbed! Oh, look at this, Freya! Are you see? What? Baby crocodile! Oh, ja. Where are you staying, Bali? Kuta. Ja. Oh. It's your first time? Yes. Mm. It's amazing. Not Bali. Stay in the warm. Ja, jeg så den godt lidt. Lige mærke hvor godt det er nede i mine fødder der. Oh, look at the frog! Oh, sorry. You see? On the left. On your elbow, miss. Look at that. Frø. Nej, den hoppede på mig. Frog jump on you, Freya! Åh. We can bring one for you, buddy! What? Hvad var det? Den hoppede lige på mig. Frog. Frog. No thanks. Ah! Det er okay. Vi er okay. Ah! Love them. No thanks. No thanks. Så fik du lidt billede af en frø, mor. Son frog. Nej. Ah. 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 Det er Mads, han kastede en frø på mig. Ja, det var i hvert fald tæt på. Den ramte mig. Ja, jeg filmer det hele turen. Jeg filmer hele turen. Det kan jeg ikke. Hey, Mads. Wow, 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 wow. Du ser sød ud. Are you ready? Yeah. Let's go!
Faldt du helt i? Han fik det på video. Ja. Let's go. Smil. Det er se. Var det ikke det, du mente? Jo. Hej, hej. Nyt ord. Jeg kigger nu ned, Freja. Skal jeg tage den? Kig det. Du skal finde ned i. Så har Mads brugt kameraet igen nu. Ja, for helvede vi har. Den har 15%, det er rigeligt. Og se hvor hyggeligt det ser ud. Så mange træer så lav. Freja hun bliver gerne til at sur over, at jeg tager kameraet nu. Det går sgu nok. Nej, hun bliver aldrig sur. Freja hun kan ikke få noget at filme, så det tager jeg lige over. Og taber det. Ja. Så jeg holder godt fast dog. Se lige der. Crazy. Far. Sten, saks, papir. Om hvad? Om en pose chips i supermarkedet. Ja, okay. Okay, er du klar? Indomorgen. Er du klar? Sten, saks, papir nu. Fede taber. Jeg får chips, mor. Okay, nej, chips, mor. Film. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Det betyder virkelig meget. Jeg er så glad for, at I ser med derude, fordi jeg synes, det er lidt hyggeligt lige at lave lidt video og lige redigere lidt. Så det er jeg mega glad for. Jeg elsker det. Så vi ses bare i næste. Peace out.